Und weg. Oh, okay. Oh, okay. Grineren, det der. Jamen, hej der. Jamen, velkommen tilbage til endnu en fed Fortnite-video på Thunder-kanalen. I dag, der har jeg simpelthen som sædvanlig en rigtig, rigtig fed video til jer, hvor vi i dag skal prøve at 1v1 bimse endnu en gang. Jeg synes selv, at jeg er blevet en lille bitte smule bedre til Fortnite, så nu skal vi prøve at se og prøve nogle kræfter af på bimse og se, om jeg faktisk kan slå ham. På det sidste gang, vi spillede, jamen der tror jeg, at den kom til at stå sådan 7-3 eller 7-0 eller et eller andet. Det var virkelig dårligt fra min side af, så jeg håber, at vi i den her video kan få et lidt bedre game ud af det. Og som I måske kan se på mig, jamen så har jeg det ikke særlig godt. Jeg er syg, men det skal ikke være en forhindring. Der skal selvfølgelig en video ud til jer. Så jeg prøver at gøre mit bedste, men det er derfor, der simpelthen ikke er facecam på i den her video. Men Bim sagde, at vi havde nogle regler. Det var simpelthen, at vi spillede til den, som kunne få 10 kills først. Hvis man var så uheldig at falde ned fra der, hvor man byggede, altså hvor det ikke var mig eller Bimse, som skød hinanden ned. Hvis man bare faldt ned, jamen så galt det ikke. Vi ville meget gerne have, at det skulle være sådan, så man skød hinanden, og så fik man killet, og hertil, så fik man også et point. Så lige en ting, før vi går ind i videoen, jamen så vil jeg bare lige sige tusind tak til alle dem, som smider et stort fedt like, som I plejer, og til jer nye, der subscriber til Thunder-kanalen, det sætter jeg stor pris på, og selvfølgelig en tusind kæmpe mange tak til dem, som bruger creator-koden Thunder i itemshoppen. Men ikke mere sniksnak, lad os bare hoppe direkte ind i videoen. Hej, jeg er klar, når du er klar. Ja, vi spiller til 10. Vi tager reglerne igen. Vi spiller til 10, og der er fall damage på. Der er ikke redeploy. Det er der ikke på. Og så er det ellers bare bygge fight og skyde hinanden. Er det ikke reglerne? Jo. Okay, jamen super. Så lad the fun begins 1v1. Bimse vs. Fondok. Let's go. Woo! Så vi går op 2, og så kan vi 90, og så kan vi ellers bare hygge. Ej, det er ikke godt det der. Skal være med bare hoppe ind i alle mine... Oh my god! At du rammer mig igen! Så Bimse og jeg, vi har sådan en ting, hvor at det er, at jeg ikke kan ramme. Yeah. Selvom jeg havde stor fordel, så kan jeg bare ikke ramme. Og når jeg ikke kan ramme, jamen, så kan jeg selvfølgelig ikke dræbe ham. Så bare lad være med at ikke kunne ramme. Ja, det er det ikke. Det er det. Jeg lader være at ramme for nu af, det lover jeg. Ja. Yeah. Nej, de her akavet hop. Nej, jeg falder ned. Det er mere akavet, synes jeg. At du får den der. Det er det der. Det er ikke så godt, det der, vil jeg så lige hilse at sige. Vent. Hvad har jeg gang i her? Nej, og så kommer du ud. Hvorfor er det, den aldrig gider at gøre det, den måde? Den gider aldrig at kåne nogensinde. Du fik mig der. Nej, vent, hvad? Når du var derude? Okay, godt spillet. Ja, ja, ja. Jeg havde ikke set dig. Jeg troede, du var foran mig. Og så, Og så ser jeg den bare blive edit, og så er sådan... han er bag mig. Tis. Fuck. Ja, der vidste jeg bare, at... min tid er talt. Den her, jeg går rundt. Men fair nok, jeg kan bedre lige at tabe på den her måde. Der føler jeg faktisk, at jeg har gjort noget. Et forsøg i hvert fald. Det gjorde du da også tidligere. Ej, jeg synes ikke, det var godt nok. Og så nogle gange, så står jeg bare og hopper på. Hvorfor gider den aldrig at sætte en kone der, hvor jeg sætter? Du får dem altid, dem der. Der lavede du samme fejl. Hvad? Okay, sygt nok. Det der, det er så også uheldigt, mand. Hvor er du henne? Jo, der hører, kan du ikke? Jo. Nå. Nå.
Men hvor er du henne? Okay, jeg er på videre. Jeg gør det igen. Oh, nej! Oh, Bimse, let's go! Åh, her. Ja. Var det det eneste, du kunne sige? Nå. Nej, nej, Åh, den her runde kan jeg meget bedre lige. Nej, jeg kan bedre lige den anden først. Ja, jeg må se, du bruger den første, jeg bruger den her. Der er ikke nogen, der opdager. Nej, jeg skal også nok vinde den her. Okay, ej, det tror jeg sgu også, det gør. Au. Nej. Kom her. Åh, oh, nej! Okay, ja, okay. Den jeg satte den kone. Åh. Der brugte du lige de der hacks der, for lige at bare hurtigt komme ned til mig. Easy hacks. Like. Bare lige speed hack. Det kunne egentlig være meget sjovt, hvis der var noget, der hed det. Det er bare, det blev sådan en sindssygt hurtig rundt. Ja. Det er der sikkert også. Du vinder altid, når du laver dem der. Ja. Men du vinder altid dem der. Og det er ikke engang lyve. Ja, den der. Oh, let's Nej. Go. Jeg ved ikke lige, hvorfor du gjorde det der, fordi du vidste, at du havde mindst liv. Ja, jeg gik efter et heldigt one pump. Ja, okay, fair nok. Det gjorde den. Så jeg skulle bare ned i hovedet på dig, så sikker som jeg kunne. Ja. Det var så ikke sikkert, nej. Hvad du? Ha? Hvad har du? To? 6, 6, 7, 8. Ja, to, ja. Okay, jeg har tre. Okay. Jeg skulle lige quick math, du ved, ikke? Ja, ja. Okay, fed. Åh, jump for tjek. Det er simpelthen en løgn. Jamen, det gælder ikke, når man falder ned. Det er fint nok. Det gælder ikke, når man falder ned. Beep. Bestemt. Ja, hvis du ikke lige havde faldt ned der, så kunne du nok godt have fået den. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg blev kastet ud over på den her. Så fordi, at min færdigheder som finansminister ikke er gode nok, altså. Men hvad? Hvordan rammer du? Wow, bro! Okay, du har godt gået det der. Og nu tager du de der peak shots der. Ja, ja. I see how it is. Åh, så hopper den ikke! Åh, okay, der outplayede du mig for vildt. Sindssygt. Jeg satte hele bunken, for hvis jeg ikke ramte der, så er jeg faldet noget død. Jeg hoppede direkte ud i ingenting. De er tosset, mand. Hvad er det for nogle strategier at bruge, hvis det jeg her det var i en zone? Jeg det normale. Ja, og så right. Jeg nødt til at sætte en launchpad nede på jorden, uden problemer. Ja, ja, ja. Ellers var der et dæk. Ja, okay. Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver. Jeg ved heller ikke, hvad du laver. Jeg er også forvirret. Oh, sneaky mutter! Fuck! Åh, yes! Endelig en af mine strategier, der var. Hvad? Jeg kunne overhovedet ikke høre, hvor du var. Nej, okay. Jeg var sådan, jeg lavede sådan en ramp og så en cone, og så skiftede jeg retning. Og så da jeg kom op til dig, så stod du bare og kiggede den helt anden vej. Jamen, jeg anede ikke, hvor fanden det var. Åh, det der, det var lækkert. Det var lige sådan. Det må være 64, så. Oh no. He got it. Nej, Bimse, jeg falder ned. Beep. Du skal simpelthen lade være med at sætte den der.
snige. Hvorfor er det, jeg aldrig kan gøre det der? Åh, nu har du mig. Bro, don't do it. Nej, nu... Oh. Hvordan kan du stadigvæk have skjold, mate? Hvordan kan du stadigvæk have skjold? Skjold? Hvordan kan du stadigvæk have skjold? Det ved jeg ikke. Hvordan? Jeg prøver lige at spørge igen. Hvordan kan du stadigvæk have skjold? Skjold! Jeg tror, skjold. Det var en dør. Det kan bare være, at den Nå, stod, jeg havde jamen, fordi jeg ramte dig rigtig meget med AR. Hvor meget liv havde du tilbage? Jeg har ingen idé. Jeg kigger. Nå, okay, fordi... Det var mærkeligt. Jeg var sådan meget opgivende der. Altså, du kender de der W-kriger, ikke også? Du er næstkriger. Ja. Ja, du skal bare baglæns. Jeg skal bare, ja. Backing up, backing up. Jeg skal none of this. Så giver jeg den. Jeg ved ikke engang, om det er godt nok, det der. Oh no. Men, what? Okay, mærker du lag der? Ja. What? Okay. Let's go. Det var endelig lækkert spillet. Endelig lækkert. Ja. Yeah. Så jeg mangler jo bare 6, så du mangler 5. Ja. Okay. Sindssygt. Okay. Det var ikke selv at flyve ind i min boks der. Ja, ja, men jeg tænkte sådan, fordi du var irriteret på mig, på grund af, at jeg altid får dig der i starten, så tænkte jeg, nu laver du sikkert noget andet. Og så var jeg sådan lidt, okay, jeg går bare all in. Jeg har en idé nu, så. Der er lidt sådan mindgames til det også. Ja. Uff, der fik du mig. Au, mate. Åh, bro. Hvad du får mig der? Men, what? Nå, du er en Nej! Bro, jeg er næstkriger! Nej! Du er med at trykke S hele tiden. Ja, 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 men altså... Jeg kan godt lide at gå baglæns, det kan jeg altså. Det er bare sådan... jeg elsker det. Jeg elsker simpelthen bare at gå baglæns. Hop, tilbage. Det er bare high ground. Nej, det gider jeg ikke. Jeg kan godt lide at være low ground. Apparently. Oh, bro. Okay. Okay, der fik du mig. Godt gået. Jeg husker godt at prøve din taktik med at bare flyve ind i hovedet på. Ja. Oh, wow. Ikke engang løgn. Okay. At du får den. Det er igen det der med, at du er oppe på toppen, og jeg skal bare svinge hele min arm. Bare svinge. Ja, der var meget. Det var næsten en svingerklub til det. Understand. Åh, jeg er en plet. Okay. Jeg kan ikke ramme. Oh my. Okay, jeg skal lige... Rolig. Koncentrer mig, lad mig fuck op. Ja, du også rammer. At du får high ground på den What her. The what? Du var inde i dit eget floor, så det ikke virkede, så man kunne ikke bygge på det. Jeg kan. No. Okay, jeg fucker helt op den her runde. Jamen, bro. Jeg havde vundet, hvis jeg bare kunne ramme, altså. Og vandt pumpen! Yes. Der var den. Det var den dårligste runde, jeg har spillet hele mit liv, det der. Jamen, du var hele tiden nede. Det var som om, vi spiller med mig selv, jo. sorry, jeg skiftede til break lige pludselig. Det var ikke meningen. Nå ja, det er bare. Det gør jeg ikke så meget. Rigtig. Ja. Og lag. Åh, okay. Okay. Grineren, det der. Jamen, hej der. Jeg har reddet den. Jamen, det gør jeg ikke.
hvis du så helt derovre. Nej! Oh. Nej, hvad er det, jeg laver? Det er ikke min... Oh my god. Hvorfor gider den ikke at skyde, mate? Ja, jeg har ikke fundet at skyde. Jeg røg ned. Beep. Right. Okay. Okay, nice. Her, det er trist, at jeg taber den her nu. Du hopper op igennem. 10 liv, mate. 10 liv. Ja, jeg ved det godt. Nå, hvad er du så på nu? Ja, 33. Jeg mangler 3. Ja. Og jeg mangler stadig de to der. Det er lidt sjovere end nu. I hvert fald for mig. Den er i hvert fald mere tæt nu. Ja. Jeg tror også, det er fordi, at jeg ved, altså vi ved, hvordan hinanden spiller og sådan noget, ikke? Er du sindssyg, du laver headshots for days? Er du gal, men jeg kunne bare se mit liv, det bare forsvandt. Ja. Hvor meget liv havde du tilbage? Før jeg skadede 74. 24, det var et slag mere. Eller et skud mere. Ja. Okay, så jeg mangler en nu. Og du mangler 3 stadig, ikke? Ja, du får det nu. Altid. Ej, okay. Nej, jeg bliver nødt til det. Hvor meget liv har du? Jeg har 30 liv. To slag mere, og så... Jeg tror, jeg ramte dig 2 gange. Pis. Okay. Du facede også bare lige gennem mine ting. Jeg kunne bare mærke, at du kørte bare fuld. Du skulle bare i mit fjes, altså. Fuld dårlig. Ja, er du sindssyg. Jamen, jeg blev nødt til at gå efter pick. Jeg troede virkelig, at jeg ramte dig hårdere. Yo, bro! Oh my god. Oh, hej, hvordan kan du skade så meget på kanten? Det var ikke engang headshot. Ja. Hold da svært, var det. Okay, jeg er næste kriger. Gik du bare den tid over? Ja, nej, ikke hele vejen ud over, men du var tæt på. Den følger jeg også, jeg havde noget sat, men nok. Var du sindssyg, mand. GG. Jeg er tosset helt op der til sidst. Okay. Ja, det gør jeg. Det var i hvert fald tættere end første, så. Ja, det var meget sjovere den her gang. Jeg mangler kun 2 den her gang. Ja. Ja, okay. Ej, det var sjovt. Nu føler jeg også, at der var... Nu er det også god content fra min side. Jeg spillede... Yeah. Jeg tror, jeg spillede sådan, som jeg kan spille. Jeg tror ikke, jeg kan spille meget bedre end det nu i hvert fald. Nej, det kommer. Det var tæt, den her. Ja, det var lidt sjovere. Tak for kampen. Og tillykke. Tak for kampen. Mange tak. Smid et like på vores video, hvis du kunne lide en 1v1. Og husk at bruge support creator koden Fondrik i iTunes. I giver hvem til? 190! Support creator koden Fondrik i iTunes.